Hvad så, vloggen? Velkommen til første video her på kanalen. I dag der, jeg har lige fået fri fra skole og header ned til nogle street spots her i Hjørring. Vi skal ned og have en sesh på nogle street spots og med det her fantastiske lækre løbehjul jeg har, så vi skal nok finde nogle. Vi skal nok først ned og køre lidt på rampen, og så går vi over til nogle street spots, og så får nogle clips derovre, så ja, jeg ses på rampen. Okay guys, så nu er vi ved rampen. Den er lige her, rampen. Så ja, jeg smutter dernede nu. Jo! Shit. Så nu er vi ved rampen, og jeg kan se nogle af mine venner er her, så vi går lov at hilse. Hej Selina. Sig lige hej, Will. Nej, gør det ordentligt. Dab mig nu op. Guys, nu får jeg lige nogle mega sick med. Nu får jeg lige nogle clips. Sådan. Hvor fanden er det? Damn! Slap dog sgu da af, Elias. Nå. Hvad fanden har jeg gjort dig? Nej, bro, jeg skal have en kombo. Hey guys, så vi er lige gået væk fra rampen, fordi nu skal vi ned til det her awesome street spot, som er lige her. Der er fået sådan en lille gap dims og sådan en ledge og sådan en der og sådan noget der, så I får lige nogle clips. Hey guys, min far har lige kommet for at hente mig. Vi skal lige hætte hjem og have noget at spise, så kommer vi ud og køre igen, så vi ses. Okay guys, vi er tilbage. Vi skulle lige have noget at spise, så nu er jeg tilbage igen. Vi får lige nogle warm-up clips her, og så når vi har fået det, så smutter vi ned i byen og kører og finder nogle spots, og ja, vi får lige nogle warm-up clips her omkring det her. Jeg tror jeg kan whip den her gap her måske, hvis jeg kan det. Tror jeg kan det, det gør vi. Whipper sgu den. Min fod. Fuck, det gjorde ondt det der. Bro. Jeg har den nu. Oh shit. Fuck man. Oh shit. Okay, jeg tror det er bedst. Så vi header ned til byen nu, så ja, vi ses dernede. Okay guys, så vi har lige fundet sådan det første sted, hvor der sådan er spots, ikke? Der er nogle rigtig fede steder her, sådan den ledge her. Ej, ikke. Der er fucking fuglelort på. Så er der sådan en lille ledge hernede og noget stof her og der. Egentlig, jeg tror vi skal have klip på det starset her måske. Jeg skal lige gå over og se hvordan. Ja. Det kan godt være at vi hopper ned og så måske whipper det her. Ja, det bliver vi lige nødt til. Det skal vi. Vi skal have en whip på den her. Så ja, vi får lige en whip på den større her. Sig et eller andet sejt.
Thomas er god til skud. Fejrer nok. Må vi se nogle tricks på din BMX? Det kan jeg fandme ikke. Nå. Ej, fair nok. Ses, bro. Det var meget hyggeligt. Vi mødte lige en af mine venner, Emil. Han var lige hernede. Det var meget sygt. Jeg tænker, vi skal have nogle... Hvor er der et godt sted at få clips henne? Nej. Vent lige lidt. Hvad fanden? 1, 2, 3, 4. 4 stær. Det er faktisk rimelig sygt. Problemet er, hvis jeg falder i vandet her. Nej, fuck, vi kan godt lige hoppe. Vi kan prøve at hoppe 4 stærne. Fuck no. Det sker ikke, det der. Hellere. I troede lige, var. Ej, det kommer ikke til at ske, det der. Okay, jeg tænker, at vi her ned til et eller andet sted, fordi... Ja, der er et eller andet sted. Vi finder et godt spot, guys. Jeg lover det. Ej. Så, ja. Okay, guys, så vi har lige fundet The Ledge her. Jeg tænker, her ville det være godt lige at få nogle clips, og nu får I lige nogle clips på den her ledge her, så ja. Shit. Så vi fik lige nogle clips på det spot der. Jeg ved godt, de ikke var så gode, men jeg er heller ikke så god endnu. Men vi prøvede vores bedste. Så videre til næste spot. Så vi lige pullet op til det her spot her. Ja, det er rimelig nice. Det er sådan en lille bank. Det er sådan en lille ledge-agtig ting der. Jeg tænker, vi skal have nogle clips på banken. Så jeg sætter lige kameraet op. Det var fint nok. Ikke det sjoveste, men det kommer ind på tidspunktet, og jeg lige føler for, at det var ja. Så guys, jeg tænker, det var det for den vlog. Fordi nu tænker jeg header hjem af. Ja, hvis I gerne vil mere, så hvis I gerne... For fanden, jeg kan ikke snakke. Hvis I gerne vil se flere løbehjulsvideoer og løbehjulsvlogs, ligesom bare køre lidt rundt i byen og finde spots og sådan noget, ikke? Så like og subscribe, eller sådan, eller skriv ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se mere sådan noget content her, fordi jeg elsker at lave det, sådan noget content her, og jeg har altid drømt om det. Så ja, skriv jeres meninger i kommentarerne, og I må have en fortsat god dag, ikke? Hej hej.